Nu skal vi snakke om lagerbeholdning, når du både har e-commerce og ERP. Og hvordan du sørger for, at din webshop altid afspejler, om du har varen på lager, eller hvornår du nu kan levere den. Lene og Anders guider dig igennem det hele. Og Anders, hvis, når du snakker med kunder, så må der være en problematik også omkring noget lager og antal af varer på lager, som man gerne vil fremstille. Hvad hører du typisk? Jamen, det er et rigtig interessant spørgsmål, og det er jo det er noget, vi snakker med rigtig mange kunder om, og det har jeg sådan set gjort i alle de 20 år, jeg har bygget e-handelsløsninger. Og der er sket en ændring, men det første, jeg altid spørger ind til, det er jo, om det passer. Altså, de fleste har noget lager inde i deres økonomisystem, men det næste spørgsmål, det er så, passer det? Og hvad er svaret typisk på det? Jamen, folk svarer sådan initielt meget ofte bare sådan, ja, det gør det, men når man så begynder at bore lidt i det, så passer det måske ikke helt så meget. Og man kan sige, for 20 år siden, der lavede vi sådan nogle trafikløs, når vi lavede lagerstatus, ikke rød, gul, grøn, hvor at for at den skulle være grøn, så kunne det godt skulle være 10 på lager, fordi at sådan passede lager måske ikke kun lige sådan, der var nogen, der var gået i stykker, og nogen, der var ved at blive plukket, og nogen, der var taget til side, som ikke lige var blevet reguleret. Men nu til dags, der passer det ofte rigtig godt, eller i hvert fald meget bedre. Men så jeg tænker, hvad er dine erfaringer med lager i forhold til det med at udstille på en webshop? Jamen det er blandt andet, at man måske ikke ønsker at udstille sit fulde lager. Okay, ja. Sådan så man dedikerer nogle varer, der skal være på webshoppen, simpelthen for at man er sikker på at kunne levere til tiden, eller til den aftalte tid, man har med kunderne. Fordi er der noget, der kan give en dårlig anmeldelse, og kan virkelig skade ens ry, jamen så er det, man har lovet levering på fredag for eksempel, og der måske går flere uger, fordi man i mellemtiden har solgt varerne til nogle andre. Så noget af det, vi ser, det er for eksempel at lave et reservationslager, hvor man dedikerer varerne. Og jeg ved ikke, om man nogle gange også gør det fysisk, altså flytter varerne væk, så folk ikke bare tager det, fordi det, man også nogle gange ser, når man kører lager, det er jo det hele blandet sammen. Og så er der jo nogle medarbejdere, der siger, så tager jeg bare lige herover fra i stedet for. Og hvis det her skal virke, så er man nødt til at skille varerne ad fra hinanden. Jeg har i hvert fald set en kunde engang have et indhegnet område i deres lager, hvor de flyttede varerne ind til deres webshop og sørgede for, at det var en forretning for sig selv i den forstand, at når det først var der, så måtte man ikke tage det. Så jeg har i hvert fald set det der med virkelig at gøre noget ud af at sikre, at de kunne levere ordrene, når de kom ind på webshoppen. Ja, og ikke bare snuppe noget andet for at gøre en kunde glad, men det kunne i virkeligheden gøre, at du udlægger noget for noget andet. Og så handler det jo om, at man har styr på, at man får bogført sin pluk hurtigt, og man får flyttet sine varer rundt og sådan noget, så man hele tiden er opdateret på, hvad der sker i systemet. Ja, fordi i virkeligheden så handler, kan man sige, det her med lagerstyring og lager, og hvor meget vi har på lager, og hvor meget vi har til rådighed, det kan Business Central og mange andre systemer jo rigtig godt teknisk, fordi det teknisk set ikke er så svær en opgave, men... Det er det ikke. Det er jo ikke nyt. Det her har man kunnet altid, men det er måske nyt, at man har behov for at styre det på samme måde. Fordi før i tiden kunne det være, når man lagde varer på lager, så bogførte man det ned på en varelagerkonto, hvor at det kan være, at nu har man behov for at se varerne, jamen så ændrer man det ved, at man køber varer ind til et varenummer, lægger varerne på lager, der sker måske nogle plukkørsler, der sker nogle andre ting. Og det er jo meget mere detaljeorienteret, og det kræver, at man har nogle mennesker, der også kan tage hånd om de her processer, for ellers er det ligegyldigt. Ja. Så kan man køre sit ERP-system som et finansbogholderi. Det kan sagtens lade sig gøre. Men så kan du heller ikke give de svar. Nej, og det er lige netop det, der er jo interessant i det her med lager. Det handler jo i virkeligheden ikke så meget om teknikken, som det handler om, at dem, der sidder tidligere, så ringede man jo ind og sagde, kan jeg få to af den her? Og så sagde Berit eller Jens, sagde, ja, det kan vi godt, eller vent, jeg går lige ud og tjekker på lageret, om de er der. Jamen, det kan du godt. Lige nu, når vi snakker e-handel, så sidder folk jo derhjemme uden for åbningstid, eller i åbningstiden, og bestiller varerne. Og det er ligesom om, at når noget er på skrift, Så gælder det lidt mere, end når vi har snakket med folk i telefonen. Plus, at når du kun snakker med folk over internettet, og du ikke har snakket med en fysisk person, så har du bare en tendens til at være mere hård og spyttet, end du er, hvis du har snakket, fordi det lød faktisk rigtig rare, og det var faktisk et rigtigt menneske, der var i den anden. Så at man er også hurtigere på aftrækkeren til at synes, noget ikke er godt. Så derfor så skal man have styr på sit lager, og have styr på sit lagerantal ude på webshoppen. Og en måde at gøre det på er at have
et lokationskode eller et eller andet, ja, hvor man kan flytte det over på. Man kan jo også i nogle systemer simpelthen have det i e-handelsløsningen. Der er nogle gange muligheder, men så kan det godt være, at du ryger til kort, fordi det næste er så, hvis varerne ikke er på lager, så vil man måske også gerne vise, jamen, hvornår kan det så komme. Mm. Og så igen, så er du tilbage, jamen, så er du over i købsmodulet lige pludselig. Der skal vi måske fortælle, hvor lang tid den her leverandør om at levere, eller i bedste fald har vi allerede bestilt varerne, og vi kan fortælle, hvornår de kommer ind på hylden. Forventet det en status til os. Så har vi igen behov for data for vores økonomisystem, hvorimod den simple løsning med at fortælle et antal, det kan man nogle gange i hvert fald godt taste ind ude i e-handelsløsningen manuelt. Det kræver jo igen, at der er nogen, der sidder og vedligeholder det, så man kommer ganske hurtigt til at vil have det andet behov. Ja, og enten synkroniserer det, eller spørger direkte. Ja, hvad har vi på lager? Og næste, hvornår kan vi så levere tingene? Og igen, jamen, vi leverer ikke bedre data, end du giver dem. Nej, det falder tilbage på de mennesker, der sidder internt i virksomheden og skal holde styr på det, at de rent faktisk gør det rettidigt og sørger for at opdatere tingene. Ja, så teknikken er der, men det kræver noget af din organisation. Ja. Og så har vi jo også begyndt at se på nogle kunder, som eller se nogle kunder i vores forretning, som sælger noget, de producerer. Altså, hvor at de ikke har det på lager egentlig, men de har en bill of materials, eller hvad de hedder, samleordre, eller hvad det nu hedder, de her begreber, det har du mere styr på end mig, men hvor de først, når du trykker bestilt, går i gang med at male kaffen eller samle maskinen. Ja, og der kan man sige, at egentlig har man måske uanet lager, fordi man har, man har adgang til et eller andet råstof, som man har uanet af, men hvis det kræver, at du skal bruge noget maskintid på 10 minutter, så kan du ikke tage imod uanet, så du er stadig nødt til at sige, jamen så skal du bruge lidt længere tid, så der kan komme noget tidsfaktor ind i billedet også, hvor du er nødt til at tage udgangspunkt i, jamen okay, jeg bestiller så mange, og hvor lang tid vil det så tage, så der skal du begynde at regne baglæns lige pludselig, og så kunne give, jamen så kan jeg cirka levere det hertil, så det er jo en helt anden måde at se det på. Vi kan først fortælle, hvornår du kan få det, når du fortæller os, hvor meget du skal bruge. Ja. Er der andet, du tænker omkring lager, som er vigtigt, når man begynder at snakke e-handelsløsninger? Som man skal have styr på sin arbejdsgang, det vil jeg sige. Og så brug systemet til det, det kan, for det kan rent faktisk godt gå ud og lave de her sådan en MRP-planlægning. Det vil sige, at den kan godt regne for dig, hvad du skal bruge, hvis du sætter sådan nogle genbestillingspunkter ind på dine varer, eller du bestiller måske kun til ordre, eller du gør nogle andre ting. Men det kræver, at du har sat det hele op, men så kan du faktisk få den til at beregne hele tiden, hvad du står og mangler, og hvis du har sat det sådan 100% op, kan du faktisk også få den til at sende en ordre til din leverandør, uden at der egentlig har været menneskehænder på. Så det er ikke den del, der er den svære. Jeg har været med til at lave et system, hvor at man tog nogle varer, der blev brugt af nogle teknikere, og de afskrev det, at man brugte delene om natten, eller faktisk om aftenen, der blev beregnet, hvad de så manglede. Så blev der sendt en ordre afsted ned til et stort lager i Tyskland, og så, hvad hedder det, næste morgen, der stod varerne faktisk i systemet. Der var ikke nogen, der var på arbejde om natten, men det kan systemet altså godt, og det er faktisk standard, det meste af det. Så hvis vi skal have en webshop især, hvad hedder det, eller ikke især, både til B2B og B2C, men B2B-shopsene har ofte det her krav med, at hvis det ikke er på lager, skal de vide, hvornår de kan få det, eller det kan være kampagnevarer til julehandlen, som de skal vide, hvad er, hvor mange er der egentlig til rådighed, og hvor mange af dem kan jeg så få lov til at købe til den der kampagne. Og det kan systemerne, hører jeg dig sige. Ja. Men jeg hører også, som jeg også selv har oplevet gennem 20 år, at det stiller enormt store krav til menneskerne ude bag ved systemerne, at de får nogle arbejdsgange, nogle processer og får øvet sig det her. Så budskabet er vel i virkeligheden, at det kan godt lade sig gøre, men prøv lige at kigge ind af, inden at I siger, hvad I skal have, og så siger, hvad vi er egentlig klar til. Og så er folks roller ændrer sig. Altså det kan godt være, at indkøberens rolle ikke længere bliver at sidde og lave indkøbsordre, men bliver i stedet i højere grad at sidde og vedligeholde varestamdata, så indkøbsordren kan blive dannet automatisk, for eksempel. Og det er jo en rolleændring, man også skal være klar på. Tak til Lene og Anders. Og nu vil Sune gerne hoppe ind i Business Central og vise noget lagerstyring og tage nogle af de emner op, som er vigtige, når du har en e-commerce shop. Så når man skal til at lave en webshop,
Så noget af det, som vi jo altid gerne hører fra, eller altid hører fra kunderne, de vil med deres webshop, det er jo sådan noget med disponibel beholdning. Altså når jeg går ind på webshoppen og skal købe en cykel eller et par bukser eller hvad det nu er, så skal jeg vide, er den på lager, kan jeg forvente at få den, eller hvornår kan jeg forvente at få den. Og når man står som kunde og er inde på en webshop, og det har vi alle sammen prøvet at skulle købe noget, så er det faktisk ret nemt, for det er et meget simpelt spørgsmål. Er den der? Er den der ikke? Hvis ikke den er der, hvornår kan jeg få den? Det er faktisk bare det, kunden gerne vil have. Så det er sådan lige tre spørgsmål. Det er meget nemt. I virkeligheden så er det mega kompliceret. Og det skal jeg vise noget om inde i Business Central, hvorfor den kompleksitet opstår. Og før jeg viser det, så vil jeg prøve at forklare lidt om, hvad det handler om. Lad os forestille os, at vi har både en B2C-shop og en B2B-shop, og vi har måske konsignationslager liggende i nogle af de store detailkæder rundt i området, og vi har også sælgere, som sælger direkte, som tager telefonkald. Så vi har varer på lageret, som vi distribuerer ud via mange kanaler, eller distributionskanalerne sammen, men ordrene kommer ind via mange kanaler. Det vi typisk oplever, det er, at kunden, altså os, vil sige, vi har behov for, at når det er B2B-shoppen, så skal den gøre sådan her, når det er B2C-shoppen, skal den gøre sådan her. Der er altså forskellige krav til, hvad man må inkludere. Lad os sige, at jeg går ind og køber et par bukser på en hjemmeside. De er ikke på lager, men der står forventet på lager om 14 dage. Og det er nok til, at jeg køber, og man tænker, at det kan jeg godt leve med. Så jeg lægger min ordre nu om 14 dage. Men det i virkeligheden betyder, det er jo, at den ligger ikke ude på lageret, der hvor de skal sende den fra. Så de må jo forvente at få den hjem om 14 dage. Ergo må der ligge en købsorder, eller en overflytningsorder, eller en produktionsorder, hvis de selv syr dem. En eller anden tilgang på lageret, som de forventer. Og i virkeligheden så er det nok ikke om 14 dage, fordi hvis jeg skal have den om 14 dage, eller de skal sende den om 14 dage, så er det nok om 11 dage, eller måske om 5 dage, afhængig af om det er fra Kina, om hvor meget usikkerhed de har på deres levering. Så når man kigger inde i systemet, så er hele den der kompleksitet omkring, hvad skal jeg tage med i min beregning af beholdning, og hvad skal jeg ikke tage med, den er rigtig, rigtig stor. Så den nemme måde, vi ser mange løse det på, det er simpelthen at allokere lagre. Altså man fysisk siger, at der er 800 på lager. Vi rykker nogen ud på en lokation, som vi har allokeret til vores web. Det er jo i mange henseender en dårlig løsning, skal jeg lige fortælle om, men eller skal nok sige hvorfor. Men jeg rykker det ud på en lokation, som er allokeret til min B2C-shop. Så ligger der 50, som jeg har rykket derud. Det betyder, at når du køber på nettet, så er der enten 50, eller også er der ikke. Så enten er den der, eller også er den der ikke. Og det gælder både B2C og B2C og B2B, fordi så har jeg allokeret varen til det her behov. Problemet er, når jeg løber tør, og ingen når at opdage det, og jeg sidder en kunde, der gerne vil købe den, og den er ikke på lager. Men på den anden lokation, jeg havde lagt varer over på, der er der masser af dem. Så er det lidt ærgerligt at tabe det køb, fordi jeg ikke kan finde ud af at lave den simple matematik inde i ERP-systemet. Så i princippet vi vil gerne have det hele til at ligge på samme lokation i ERP-systemet, men regne forskelligt i forhold til, hvor jeg spørger fra, så jeg kan styre usikkerhederne i forhold til den forspørgsel, jeg får. Det næste problem, det er nemlig det med at lægge varen i kurven. Altså, når jeg på shoppen lægger varen i kurven, er den så allokeret til mig, eller er den ikke? For i princippet kan jeg jo sidde og bygge en kurv op. Hvis nu jeg handler hos et firma, der leverer dagligvarer, som kører dagligvarer hjem, så lukker jeg måske kurven en gang om ugen, og det vil sige, at om onsdagen har jeg puttet noget i min kurv, som faktisk ikke er røget over deres ERP-system. Det kommer først på fredag, når jeg siger, yes sir, luk den der. Og så er den vare for længst røget ud af lageret og ikke disponibel mere. Og så får jeg at vide på fredag, at alle de her 17 varer, jeg havde bestilt, de var der altså ikke mere. Så den konflikt vil vi også gerne håndtere. Og lad os lige prøve at kigge ind i Business Central, hvordan det foregår. Så skal jeg komme med nogle eksempler. Så det, I ser her, det er en salgsorder, som jeg har åbnet, og jeg bare lige har oprettet, eller lavet en ny salgsorder til en eller anden kunde med en eller anden vare. Og hvis jeg kigger lidt ud, jeg har ikke tastet et antal endnu, og hvis jeg kigger herud til højre, så kan jeg se, at den har jeg bestilt, at den skal kunne leveres den 21. i 11. 21. Så det er sådan den forventning, jeg sidder med her. Hvis jeg kigger på den her vares lagerprofil, og jeg skal finde ud af, kan jeg levere den her vare, eller kan jeg ikke, så er, og vi har jo selvfølgelig, vi har nogle apps til det her, og der er også noget standard funktionalitet i Business Central Availability. Så den nemmeste beregning, det er simpelthen bare at sige, er der nogen til rådighed på lageret, eller er der ikke? Hvis ja, og man kan lave en simpel behovsberegning, tag alt, hvad der er på behovsorder, altså salgsorder, udgående overflytningsorder, produktionsorder, komponenter osv., minus det, der er på lager. Hvis det er et positivt tal, så må jeg gerne spise den. Det er den meget nemme beregning. Det, vi ser i praksis, nu åbner jeg lige en app, der hedder Grafisk Lagerprofil. Den ligger herude her, Graphical Inventory Profile. Det er en app, som er gratis, så man kan bare hente den på App Store, og det, den kan, det er, at den kan tegne en profil over den her vare. Så her kan jeg se, med alle de her prikker her, der kan jeg se, hvad er min lagerbeholdning. Den er 43. Så kommer der på et eller andet tidspunkt her, den 30. oktober, der kommer der
8 mere på lager, så ryger jeg på 51. Så herude der ligger der en salgsorder, så ryger jeg ned på 41. Så her kan jeg se alle mine ordre. Og nu er det her selvfølgelig en meget kompleks vare, men bare for at give billedet. Så det interessante er her, at den 26. august, der ryger jeg faktisk ned på minus 36. Så hvis jeg skal levere den der salgsorder, det kan jeg ikke. Så alt det her nede, det ryger nu teoretisk set i minus. Til gengæld så kommer der en købsorder hjem her den 19. november 21, og så ryger jeg op på 26. Så ud fra et availability-betragtning, burde jeg nemt kunne sælge 20 på den her dato, som var den 21. november, tror jeg. Så hvis jeg ser på den grafiske lagerprofil nu, så vil jeg derovre i november, i stedet for at ryge op på det, jeg gjorde før, 46 eller hvad det var, så ryger jeg op på 26 i stedet for. Så jeg kan altså matematisk styre det her. Men virkeligheden er jo, at jeg har jo bedt, da jeg skød den her beregning afsted, så har jeg jo bedt den om, hvad den skal tage med. Så det billede, vi ser her nu, der er altså en ultimo lagerbeholdning på minus 26. Og i virkeligheden det, jeg gjorde, hvis jeg lige kører den igen beregning, så kan I se her, den har I lige set et par gange. Hele den her, det er faktisk alle de hakker, jeg sætter. Hvad vil jeg gerne tage med? Må jeg tage indgående overflytningsorder med? Så hvis nu der på onsdag kommer nogen hjem, som bliver overført fra en anden lokation, jeg har, må jeg tage dem med i betragtning i den her beregning, eller er det for usikkert? Må jeg tage købsorder med? I så fald må jeg tage alle købsorder med, eller må jeg kun tage dem med, der er frigivende? Må jeg tage købstilbud med endda? Det vil jeg jo nok ikke vælge i det scenarie her. Hvad for nogle købsorderdatoer skal jeg regne med? Skal jeg regne med det, som leverandøren bare har bestilt? Eller undskyld, vi har bestilt hos leverandøren? Eller skal jeg regne med bekræftet dato? Eller skal jeg, hvis ikke der er nogen bekræftet dato, skal jeg så skubbe den til enden af den periode, jeg sidder og regner på? Så alt det her matematik, hvis nu skal jeg kigge ind bagved, vi prøver at se her engang, hvis jeg ellers kan stave, inde i min opsætning, og det er så til den her app, der hedder Grafisk Lagerprofil, og I kan se på listen her, der er også andre apps, som bruger den samme algoritme, altså den vi her kalder Assign Quantity, tildelt antal. Den bruger faktisk samme algoritme til at kunne regne forskelligt, så jeg kan altså gøre det til forskellige segmenter, kan jeg regne på forskellige måder. Så hvis jeg nu tager den her grafiske lagerprofil og kigger ind i den, hvad er det for nogle hakker, der kan sættes her? Så alt det her, det er faktisk hakker, som afgør, hvordan vil du regne availability for den her bruger eller med den her opsætning. Må du tage, som sagt, transferorder med, hvordan vil du beregne med dato, og vil du tage alle salgsorder med i din beregning, hvis du bruger assign quantity, altså tildelt antal på salgsorder, skal den så kun regne med det, der er tildelt, eller skal den regne med hele mængden, osv. Så hvis jeg, hver gang jeg kører den her grafiske ting, som vil være den samme regnemotor, jeg bruger ude på webshoppen, jeg nu prøver at køre den her, og jeg siger, medtag assign quantity, den der. Hvis jeg kører den nu her, så vil jeg gå ud fra, at min lagerprofil ser noget anderledes ud. Så faktisk, hvis jeg kun sælger det, jeg har lovet mine kunder, så havner jeg altså på et slutlager på 62. Hvorimod, hvis jeg sælger alt det, som kunderne rent faktisk har tastet på ordre, så ryger jeg altså ned på det her lager, vi havde før på minus 26. Så kompleksiteten, det er faktisk ikke matematikken, fordi det her, det er jo, er der bygget software til, det er jo bare at sætte plusser og minuser på. Kompleksiteten er, når vi spørger sælgeren eller indkøberen ude i butikken her, hvad vi gerne have, den skal gøre, så kan man ikke svare. Så man siger, men den skal selvfølgelig tage købsorder med. Jamen, altså i altid, ja. Også dem fra Italien. Nå nej, ikke dem fra Italien, siger de så, fordi det er puha, det er noget helt skidt, og der er noget galt i Norditalien, så det må jeg ikke regne med. Men altså alle de købsorder, som er fra hele verden, bortset fra Italien, og bortset fra dem, der kommer hjem med lastbil, og bortset fra varer, som er grønne, osv. Det er jo det, vi ofte oplever, at man sidder med i den rigtige virkelighed og gerne vil forholde sig til. Og det er altså ikke systemet, der sætter de begrænsninger. Det er faktisk virkeligheden, altså de folk, der sidder med det, som tænker, hvad er det egentlig, vi gerne vil kunne love kunderne. Så øvelsen her, det er faktisk at tage en tavle og en tus, og så dem af jer, der skal beslutte det her, så tage et segment ad gangen, vores B2B-shop. Hvad skal den? Og så tegner jeg simpelthen, må den kun regne med eksisterende lagerbeholdning, og skal alt, hvad der ligger af demands i forvejen, altså af afgangen, være taget med i betragtning? Det er den nemmeste beregning. Der er 100 på lager, der er så mange salgsorder, så mange udgående transferorder, så mange osv. Plus minus, så har du dit disponible lager. Eller, hvad må den tage med af forventede tilgange, og hvad må den regne med af datoer? For næste problem er også, at der er 100 på lager, der er 80 i salgsorder, så er der kun 20 tilbage. Jamen, det er der ikke helt, fordi ud af de 80 i salgsorder, så ligger de 60 af dem først om et halvt år. Der kan vi rigeligt nå at få den hjem igen. Okay,
Så hvor lang tid skal den så regne frem for hver af de her behovstyper, altså salgsorder, transferorders osv.? Så det er faktisk det svære det her, det er faktisk at blive enige og tegne på tavlen. Men først man er blevet enige, så kan man tage fat i sin ERP-konsulent og sige, nu har vi fundet ud af, hvad den skal gøre. Og så kan man få webshoppen af, kalde ind i ERP-systemet, lave den beregning, skyde tilbage igen. Så, altså, to ting. Bliv enige om, hvad I gerne vil have, den skal gøre. Det er den første vigtige ting. Og den anden ting er, den her kurvbetragtning, at hvis man skal være rigtig smart, når man laver det her, og man virkelig gerne vil have, at når folk har puttet noget i kurven, så skal det virke, så anbefaler vi, at man simpelthen laver en salgstilbudslinje i ERP-systemet, så vi har data til rådighed, så er der øjeblik nogen i deres kurv, har puttet den her vare ind, 20 stykker, og vi inkluderer salgstilbud i vores beregning her, så når der bagefter en, der putter noget i kurven med 5 stykker, så vil den med det samme kunne regne og sige, niksen, det kan du ikke få, fordi der er lige blevet spist af de 20, men det er klart, når jeg så ikke committer min kurv og siger, ej, jeg dropper det her alligevel, så skal det salgstilbud selvfølgelig slettes igen. Det er den ultimative løsning. Det er også den, der kræver mest online-dialog hele tiden mellem webshoppen og ERP-systemet. Så oftest vil man finde mere pragmatiske løsninger og sørge for, at man har varer nok og sørge for at allokere det på bestemte måder. Men diskussionen, den starter op på tavlen med en whiteboard-tus. Take it away. Held og lykke med at få lavet en rigtig fin beslutning, der passer lige præcis til jeres e-commerce-løsninger. Tak fordi du lyttede med. Det var et indblik i, hvilke udfordringer med lagerstyring der er, når du både har e-commerce og ERP. Og i næste kapitel, der skal vi snakke om, hvordan du håndterer moms, når din webshop sælger til mange forskellige lande.